Hej derude. Er det sådan, I drømmer om at få lavet den helt rigtige digitale skræddersyede webløsning? Jamen, så kan Acto være svaret. Vi har lavet løsninger siden 2007 for store kunder som Securitas og Minitrans og Professionshøjskolen Absalon, for at nævne nogle stykker. Jeg plejer faktisk at sige, at der er ikke de løsninger, vi ikke kan bygge i Acto, så længe det bare skal foregå i en browser. Vi skiller os ud fra almindelige webbureauer, fordi vi har nogle dygtige mennesker siddende med mange års erfaring her ude i Brøndby. Vi har dataloger, vi har datamatikere, vi har sågar softwareingeniør. Og sammen kan det her hold altså skræddersy en helt rigtig løsning. Og vi kan også supportere løsningen og vedligeholde den efterfølgende, og vi kan også videreudvikle på den. Jeg synes, I skal prøve at tage fat i Acto næste gang I overvejer at få bygget et skræddersyet projekt. Læs mere på www.acto.dk, og så står jeg klar til at tage en snak. Helt uforpligtende. Og ja, det var egentlig det, jeg vil sige. Hej.